Okay, vi vil lave en tutorial på lip scrub, og det vi skal bruge, det er en teske, en spiseske, bøtter til at opbevare lip scrubben i, citronsaft, noget sukker, en tallerken og en tandstik, og så noget smeltet vaseline, men vores vaseline er lige i ovnen og ved at blive smeltet. Så vi begynder bare med det første. Først tager vi en tallerken, og så noget sukker. Vent, jeg gør det sådan her. Se tilbage. Nu skal jeg gøre sådan her. 4 teskefulde. 2. 4. Sådan der. Og med samme teske, så tager du 1 teskefuld citronsaft. Sådan der. Og så blander du det ned. Og så skal man faktisk bare blande det sammen. Altså jeg vil råde jer til at starte med lidt citronsaft, ellers så kan det hurtigt blive lidt klumpet og svært at få ret sammen. Jeg tror lige, jeg tager en halv teskefuld med. Eller bare en lille smule. Sådan der. Så jeg kan få alt sukker med. Vi har valgt nogle lidt større stykker sukker, for at scrubben vil gøre dine læber blødere. Citronsaften, den vil fjerne alle bakterier fra dine læber, og sukker renser dine læber fra snavs og også andre bakterier. Så har vi vores masse, og så skal vi have vores vaseline, så det henter jeg lige i ovnen. Det hælder jeg så ned i, og der har vi bare taget en stor teskefuld. Så blander man det også bare sammen. Nu begynder det at få sådan en lidt gul farve. Du kan faktisk putte farvestoffer i, hvis du vil have det til at blive en farve. Men vi vil hellere have vores til at være en lidt mere naturlig lip scrub. Den fik mig. Det vil gøre. Ja. Så, og nu vil Josefine så vise, hvordan man... Josefine vil så putte den i bøtterne, og så vil hun vise, hvordan man påfører den. Tager dine bøtter og åbner dem. Så tager du din teske, og så prøver at dele den smule op. Og lige sådan der. Prøver det op i bøtten. Og så den presser lidt sammen. Så når du gør det, tager lige det overskydende fra stenen. Okay. Og lige presser det sammen og lukker bøtten. Det var den ene. Så er det den anden. Så lukker du også den her bøtte. Og så er der 2 lip scrub. Så det skal jeg lige rundt med en hånd. Og tørre det. Og de her bøtter kan købes til 20 kroner i Mata, hvor der faktisk er sådan nogle, som du kan se der, er der faktisk nogle ørepropper i, men dem har vi faktisk bare taget ud. For vi skulle bruge en bøtte. Og nu vil Josefine vise, hvordan man påfører sådan en. Man åbner
Så tager man sådan her cirka. Og det er sådan en lille smule op. Og her rører du op lidt. Og skrubber godt. Der skal ikke noget ved det kommer. Efter det vasker jeg mine hænder igen. Og så kan man faktisk bare slippe det af. Og så, ja. Så tager vi et køkkenrulle til over skuden. Så tager jeg lidt klør og vaseline bare lige til læberne. Hvis man kan få den åbnet. Nej, men det er sådan en klisterfinger. Ja, det tager bare noget lipcreme eller noget læbepomade på læberne. Og så. Og I kan også bruge, de fleste har nok en IS, så den vil være god at bruge bagefter. Så det var vores lip scrub. Hej. Den fine.